Tak, så jeg synes, det er imponerende, at du svarer mig overhovedet frivilligt. Det var der mange, jeg skrev det. Det må være det, jeg skulle have til der. Men man kan se det. Det er bare lidt bandet bag mig, hvor jeg har fået, man kan se, at det er ligesom på ja, de har jo billeder i sådan noget. Ja, ja, de har jo ja. Det der ikke er tydeligt. Ja, det er ikke tydeligt. Ja, det Thank you.